Sig hej Rasmus. Hej. Godmorgen. Vi spiller counter med wallhack på. Har du været hul? Det gør vi. Godt. Terroristerne taber. Ikke den gun. Rock og rull. Okay. Har du wallhack på? Ja. Ja, du har. Skal du flash? Er Du ved, jeg er dårlig til at ramme med skavl. Skal jeg ikke undre mig? Er der ramt? Nej. Er du? Ja. Nej, jeg ramte i hjertet. Godt ikke. Den sad faktisk rigtig godt lige i venstre skulder. Nej, højre. Han sad i højre. I højre skulder. Okay, for helvede. Er du ramt? Ja. Er du lækker? Hvorfor du? Det var du bøsse. Hey. Du må ikke skyde mig. Du må ikke skyde mig. Så lige. Hvad? Det hæver der sig. Nej da. Det er der. Hvad fanden? Jeg har ingen penge. Jeg har sgu heller, jeg kan ikke købe noget. Alkoholiker. Du må ikke gå væk. Hvor fanden er der henne? Jeg er nede med. Med wallhack virker ikke mere. Det gjorde mit heller ikke. Jeg er ikke gået ned og plantet. Jeg håber heller ikke, du er. Hvad? Spillet begynder. Ja, det der er den mærkelige måde at gøre det på. Var spillet ligesom ikke begyndt, eller? Jeg spillede ikke godt begyndt. Ej. Jeg må ikke gøre det her. For helvede. Jeg faldt jo. Ikke. Farvel.